Jeg vil gerne bestille en tid. Hvad drejer det sig om? Jeg vil gerne bestille en tid. Hvad drejer det sig om? Hvad drejer det sig om? Jeg hoster, og jeg har feber. Hvad drejer det sig om? Jeg hoster, og jeg har feber. Når temperaturen er over 38,2 grader, er der tale om feber. Når temperaturen er over 38,2 grader, er der tale om feber. Termometeret viser 37 grader. Termometeret viser 37 grader. Resultaterne af blodprøver viser, at der er tale om diabetes. Resultaterne af blodprøver viser, at der er tale om diabetes. Jeg kom på sygehuset for at få taget en blodprøve. Jeg kom på sygehuset for at få taget en blodprøve. Patienterne venter i sygehusets venteværelse. Patienterne venter i sygehusets venteværelse. Lægen undersøger patientens lunger. Lægen undersøger patientens lunger. Han har alvorlig lungebetændelse. Han har alvorlig lungebetændelse. Jeg har blærebetændelse. Jeg har blærebetændelse.